Ja, jeg hedder Lars Krav Andersen, og jeg er nuværende politisk aktivist, men jeg har en fortid som politibetjent i Københavns Politi, hvor jeg var ansat fra vinter 06 til sommer 10. Og der holdt jeg op, fordi jeg var modstander af narkotikalovgivningen, så jeg kunne med min samvittighed ikke klare at genere folk på grund af offerløs kriminalitet. Det var så herinde bagved, at jeg havde mine sidste sekunder, om man så må sige, som politibetjent. Det var herinde, jeg afleverede min opsigelse i sommeren 2010. Jeg kunne godt lide at have det sammenhold, som jeg kunne finde i politiet. Jeg er tidligere soldat, så jeg savnede det sammenhold, som jeg kendte fra forsvaret. Og så kunne jeg godt lide at køre hurtigt i bil og gå med pistol. Det er sådan noget, alle drenge i et eller andet omfang godt kan lide. Men så havde jeg også den motivation, at jeg gerne ville hjælpe andre mennesker, passe på deres liv og deres ejendom. Så det var nok de ting, der motiverede mig. Noget af den grund til, at jeg var imod narkotikalovgivningen, var, at jeg så, at man brugte ufattelig store ressourcer på meget, meget lidt og meget, meget virkningsløse ting. Man kunne se for eksempel med indbrudssager, at fru Hansen hjemme i sin lejlighed skulle sidde og vente i timevis på, at politiet havde tid til at komme hjem og optage hendes indbrudssag, imens at man kunne sidde og skrive et par timer på en 5 grams hashklump, som han havde taget fra en eller anden stakkel. Og når man begynder at få det perspektiv ind i tingene, så er det lidt svært at gå rundt ned på Christianshavn og genere folk for at handle med planter eller ryge planter eller hvad de nu gør, i det man ved, at der er rigtig meget borgervendt kriminalitet, som stort set ikke bliver løst, eller som bliver henlagt, selvom man faktisk har spor eller gerningsmænd, der vil kunne efterforskes på. Så det frustrerede mig da helt sikkert rigtig meget. Der er flere i Københavns Politi nu, der siger det nogenlunde det samme, som jeg gjorde. Altså, at det var en nyttesløs kamp, og at man burde på en eller anden måde legalisere narkotika, eller i hvert fald starte med at legalisere cannabis. Så i politiet er der faktisk en vis genklang for de holdninger, specielt hos det yngre politisegment. Altså, politibetjente er jo bare almindelige mennesker med en uniform. Jeg kan huske, at vi havde en rundspørg på politiskolen, hvor vi skulle sådan række hånden op, eller vi skulle ikke, vi kunne, på spørgsmålet om vi havde prøvet at ryge cannabis. Og jeg kan huske, at i hvert fald halvdelen af dem på politiskolen, de havde prøvet at ryge på et eller andet tidspunkt. Så jeg tror ikke, at politiet skiller sig ud fra Nobelbefolkningen. Jeg har personligt oplevet min rejse som noget grænseoverskridende til tider, fordi mens man er politibetjent, så opbygger man jo et eller andet selvbillede som betjent. Man får en identitet igennem det job, man har. Så det er selvfølgelig på nogle måder grænseoverskridende at bryde med de principper og den korpsånd, som findes inden for politiet, ved at man, eller i mit tilfælde, siger, at det her, som vi gør nu, det er forkert, og jeg synes, I skal lade være med at lave det eller gøre det. Og der bryder man jo ud af den klassiske politirolle, hvor man altid bakker sine kollegaer op. De holdninger, som jeg har i dag, har jeg ikke altid haft på sådan et bevidst plan. Som ung menneske har jeg nok altid været liberal på en eller anden måde, uden at dog sætte ord på det eller sætte tanker bag, hvad det egentlig betød for mig. Så de sådan meget eksplicite holdninger og sådan holdninger, jeg selv har taget stilling til og tænkt over, det er nok noget, der er kommet inden for de sidste 4-5 år eller sådan noget den retning. Jeg har ikke været aktiv i ungdomspolitik, for eksempel. Jeg har altid stemt, nu stemmer jeg ikke mere, men jeg har stemt liberalt i det omfang, man nu kunne her stemme liberalt i Danmark. Så det har været sådan lidt en rejse fra noget lidt ubevidst til noget meget mere bevidst, hvor jeg har sat sådan en tankevirksomhed bag, hvad jeg egentlig mener. Altså, der er folk, der har spurgt mig om Lars, er det fordi du selv ryger hash, eller tager du selv, sniffer du coke i byen, eller sådan noget, er det derfor, du gerne vil have det til at være legalt?
Og det er det ikke. Jeg har ikke nogen personlig interesse i andet narkotikum end alkohol. Det er mit foretrukne rusmiddel. Så det er sådan en ren principiel sag, at jeg mener, at folk de skal have friheden til at putte de ting i deres krop, de har lyst til, og så leve med de konsekvenser i øvrigt, som det giver. Jeg vil gerne have et glas vand til. Ellers tak. Det er okay. Tak. Jeg har jo taget det skridt videre end at bare sige op i politiet og være imod narkotikalovgivningen. Jeg begyndte jo også at lave noget aktivistisk i det, jeg begyndte at sælge, eller jeg har solgt 20 cannabis-cigaretter inde på daværende justitsminister Morten Bødskovs hjemmeside. Det var sådan en aktivistisk tilgang til tingene. Man kan ikke bare skrive læserbrev i aviserne og sådan sidde og surmule derhjemme og blandt kollegaerne. Jeg synes virkelig, der var brug for, at der var nogen, der gjorde noget alvorligt for at vise, at det her det er helt forkert. Jeg har mødt ubehageligheder, kan man sige, i det, jeg er blevet anholdt for ikke at indbetale moms i et firma, der i øvrigt hed Narkosalg for Frihed. Det kan man synes er lidt sjovt, men det var der, jeg solgte de der famøse cannabis-cigaretter igennem. Der vil jeg naturligvis ikke betale moms, fordi jeg mener ikke, at andre har ret til indtægterne af de aktiviteter, jeg har. Så jeg blev anholdt af politiet en nat foran mit daværende arbejde. Og jeg blev taget i detentionen og klædt nøgen og manhandlet og ret kraftigt. Og så overnattede jeg i fængsel, indtil jeg blev fremstillet for skat dagen efter. Så det har bestemt en konsekvens ikke at give statsmagten de penge, de gerne vil have. Det her var en fuldstændig normal behandling af folk med momsrestancer. Altså de fleste, de betaler jo på et eller andet tidspunkt, når de får at vide, at nu vil politiet komme og finde dem. Så for de fleste mennesker, så kommer det ikke dertil, at der er bevæbnede mænd, der kommer og bortfører en. Men den behandling, jeg fik, var ganske normal. Her bag mig, der har vi, hvad man med nogen ret kan sige, er Danmarks største rockerborg, nemlig Christiansborg. Men det er måske lidt uretfærdigt over for rockerne, for de generer dog kun deres nærmeste omgivelser med høj musik og fester og sådan nogle ting. Christiansborg, de generer hele Danmark med tåbelige love, krænkelser af personlige frihedsrettigheder og pengespil en masse. Altså, man skal jo ikke bare fjerne staten og så tro, at alt vil være kaos. Jeg tror, at lokalsamfundene vil rykke meget tættere sammen, og familierne vil rykke meget tættere sammen. Og så viser sådan nogle indsamlinger, lad os tage Danmarks indsamling, som lige har været afholdt, den viser jo, at der er rigtig mange mennesker, der faktisk gerne vil give rigtig mange penge til mennesker, de aldrig har mødt, altså helt frivilligt, for at hjælpe. Og det så man jo også før, at velfærdsstaten blev en realitet. Det var de såkaldte hattedamer, og det har jo fået en negativ klang nu, og det skal det bestemt ikke have. Men der var jo rigtig mange velmenende damer, der gjorde rigtig meget godt frivilligt for deres medmennesker, helt uden de blev tvunget til det. Så jeg er bestemt ikke for, at folk bare skal ligge og dø i gaderne. Absolut ikke. Jeg vil også gerne selv give en del af min indtægt til det, til at forhindre den slags ting, men bare det er frivilligt. Så det tror jeg godt, man kunne organisere et samfund på den måde. Jeg mener jo generelt, at politikere er sidestillet med alle mulige andre berigelseskriminelle. De tager ting fra folk og bruger pengene på ting, som folk ikke har bedt om og som folk ikke ønsker. Der var ikke nogen normale mennesker, for eksempel, der ville give penge til politikerne, for at de kan få gennemrodet deres lommer ude på Christiania. Men det er jo det, vi blandt andet betaler til. Jeg kan klart se, at mine holdninger, eller i hvert fald dele af mine holdninger, bliver mere populære. Specielt i USA har den libertanske bevægelse jo sådan en kæmpe fremgang, og det er en magtfaktor derovre, eller kunne i hvert fald blive det. Der er flere og flere mennesker, der får øjnene op for, hvad ægte frihed egentlig er. Det er sådan noget med, at andre mennesker ejer sig selv, og jeg ejer mig, og så må vi finde ud af det, uden at slå hinanden oven i hovedet. Og det tror jeg appellerer til rigtig mange mennesker, og specielt unge mænd, synes jeg, i store masser nærmest er tiltrukket af libertansk tankegang. Fordi den er så logisk og smuk på mange måder, at den bygger på ganske få principper, altså ikke aggressionsprincippet, blandt andet, at,
at man må ikke udøve aggression over for andre mennesker, der ikke har gjort en noget. Og ud fra det princip, så kan man jo så ekstrapolere sig til rigtig mange andre holdninger. Blandt andet, at stat måske ikke er en sådan fantastisk idé. Folk spørger mig ofte, om jeg ikke skal være politiker, for jeg interesserer mig jo meget for politik. Men jeg interesserer mig for politik på samme måde, som en butiksdetektiv interesserer sig for tyveri. Så nej, jeg skal ikke være politiker. Jeg er imod politik i det hele taget. Ja, jeg opfordrer jo på mange områder folk til at bryde loven. Og for eksempel at gå over for rødt. Lad os tage det som helt grundlæggende eksempel. Der er mange, der er stolte af, at de holder for rødt, eller ikke går over for rødt, selvom det er nat. Og det synes de, det er en principielt meget fantastisk ting, at de overholder lovgivningen lige meget hvad. Og der synes jeg, at man i stedet burde bruge sin sunde fornuft og se, okay, hvad er forbrydelsen i at gå over vejen, når der er noget lys, der lyser rødt, for eksempel. Altså, jeg opfordrer folk til at tænke lidt mere over den lovgivning, de lever under, om at tage stilling til, om den er rimelig. Altså, vi er jo i sidste ende sådan den sidste moralske garant for de ting, vi går og laver. Vi kan ikke bare placere ansvaret hos en politiker eller en lovgivning og sige, jamen, politikerne sagde, at jeg skulle gøre sådan her, og så gjorde jeg sådan her. På den måde er der sket mange grumme ting igennem historien. Ja, vi står foran skat nu, og det betragter jeg jo sådan noget lignende som ondskabens centrum. Det er dem, der finansierer hele statsmagten, og det er dem, der finansierer alle de ret ondskabsfulde ting, som staten finder på. Offerløse forbrydelser, totalkontroller. Listen er rigtig lang, faktisk. Om hvorvidt skattesnyderi er frihedskamp, så ja, så synes jeg faktisk, at man gør samfundet til et bedre sted ved ikke at give magthaverne penge. Det jeg mener, at man skal gøre ved skat, det er at ignorere dem i så stort omfang, man kan. Arbejde frit, det andre kalder sort. Og så lade være med at give dem penge, for jo færre penge de har, og jo færre penge de kan give til politikerne, jo færre ulykker kan de simpelthen lave. Det er min holdning til skat. Alle de gode ting, som bliver gjort med skat, altså sygehuse, veje, vuggestuer, alle de der ting, som vi alle sammen gerne vil have, og som ikke skader nogen, det kunne man godt have på et privat marked. Men der er mange ting, som er onde, som der ingen mennesker vil betale for frivilligt. Altså, jeg tror ikke, at der er nogen mennesker, der vil betale for, at deres nabo sad i fængsel for at ryge en plante, hvis de selv skulle hive pengene op i lommen. Det er simpelthen overbevist om ikke vil være muligt i et samfund, hvor man ikke giver magthaverne penge. Så ja, jeg synes da bestemt, at skatteunddragelse det er en form for frihedskamp. Og nu ved jeg godt, at der er mange mennesker, der bare unddrager sig skat, fordi de gerne vil have flere penge til sig selv. Og det synes jeg sådan set også er en ædel nok motivation, altså at man gerne vil forsøge livet for sig selv og sit nærmeste, i stedet for at forsøge livet for mennesker, som man aldrig har mødt, eller forsøge livet for magthaverne, for det er også det, man gør, når man giver dem penge. Kan du fortælle mig, hvad I laver her i dag? Ja, vi er her sådan på en todelt opgave, kan man sige. En todelt mission. Vi er her for, dels for at sige til skattemedarbejderne herinde, at de burde sige deres fuldstændig uproduktive og skadelige arbejde op. Og så er vi også for at dele den her flyer ud, hvor vi fortæller folk, hvad fordelene ved sort arbejde er, for der er mange. Det er både moralsk rigtigt, og det er meget mere effektivt at organisere et samfund frivilligt, end det er at organisere et samfund ved hjælp af tvang. Så vejen er helt sikkert igennem at overbevise folk om, at fred og frivillig samhandel, det trumfer statsmagt.